Munkebo har en ildsjæl. Hun hedder Jette Thusen. Poul Andersen fra Munkebo Lokal TV har snakket med hende på tomandshånd. Vi er i dag på Fjordcenter for at tale med Jette Thusen. Jette, du er forebyggelseskonsulent her i Munkebo Kommune. Vil du være rar at fortælle os lidt om, hvad dit daglige job går ud på? Ja, det vil jeg gerne. Det er jo et svært spørgsmål at svare kort på, fordi det er meget forskelligt. Men jeg er jo ansat på ældreområdet til at lave opsøgende arbejde på ældreområdet. Og det er jeg ansat 23 timer til, og det vil sige, at jeg skal støtte, hvis der er nogen ældre, som ønsker at starte nye aktiviteter op. Det kan være meget forskelligt. Det kan for eksempel være, hvis man ønsker at lave en selvhjælpsgruppe eller en perlesyningsgruppe. Eller på et tidspunkt var der en, som gerne ville lave et kostomlægningskursus, som der var et par ældre damer, som også var meget interesseret i at gå på. Og så er det så støtte med at finde lokaler og få startet sådan noget op. Jeg har været med til at sætte gang i arbejdet med seniorbofællesskaberne i Munkebo, som vi jo startede med i efteråret 95. Og så også støtte til igangværende aktiviteter, hvis der er pensionistforeningen ønsker at få lavet et eller andet, så kan jeg måske hjælpe dem til at finde ud af, hvor de kan få det lavet, eller jeg kan gøre noget selv. Så har jeg opsøgende besøg til over 80-årige. Der er kommet en ny lov, som betyder, at kommunerne skal tilbyde alle over 80 år 2 hjemmebesøg om året. Og det, den opgave har jeg så i Munkebo. Og så hører jeg en masse ting og taler med mange mennesker, og det vil så sige, at når jeg hører, at der er nogle ting, som måske ikke er helt så gode, som de kunne være, at der er en op for kløvervingen, som siger, at det er en skam, at vores kørselsordning ikke fungerer mere, så bringer jeg så noget videre til ældrerådet og til kommunen. Og jeg har arrangeret rygkursus. Der er mange ældre, som har rygproblemer, rigtig mange faktisk. Og der er vi i gang med et kursus nu i kommunen for dem. Og der bliver noget mere af den slags til efteråret. Og helt lige på tiden er jeg i gang med at planlægge en konference med en af de meget dygtige ryglæger, vi har i Danmark, Claus Mannicke, som kommer til Munkebo den 9. juni og fortæller om behandling af rygsygdomme. Og der bliver også en, der fortæller om forebyggelse af rygsygdomme. Og det er meget forskelligt. Og det er så en side af det. Og så er jeg ansat ved siden af 7 timer under kontaktstedet. Og det er jo så ikke en ansættelse i Munkebo Kommune. Kontaktstedet er et projekt under Socialministeriet, som skal styrke det frivillige sociale arbejde i Munkebo. Og med min øvrige færden på ældreområdet kan jeg jo se, at det er der vældig meget brug for at få styrket. Og noget af det, som jeg beskæftiger mig med under kontaktstedet, er besøgsvennerne. Og ja. Ja, Jette, nu siger du besøgsvenner. Hvor mange besøgsvenner er der her i Munkebo Kommune, og er der behov for flere? Jeg ved, I har en annonce i Lokalposten i 96, hvor I søgte besøgsvenner. Gav det nogen respons til jer? Ja, det gjorde det. Nu kan jeg ikke helt præcis huske, hvor mange vi fik der. 3 var det vist. Men der er stadigvæk brug for besøgsvenner. Og jeg tror, det er sådan, at jo flere der kommer, jo mere man hører om den mulighed, jo flere vil der også være, som finder ud af, at sådan en vil de også gerne have. Altså så når succesen breder sig, når man finder ud af, at naboen har en besøgsven, og det er naboen faktisk rigtig, rigtig glad for, så finder man også ud af selv, at det kunne måske også være noget, som man selv vil kunne have gavn af. Og du spurgte, om der var, hvor mange der var, og om der var behov for flere. Altså der er... Nu er der 14 besøgsvenner, og i forhold til en by af Munkebos størrelse er det faktisk rigtig fint. Men det er ikke nok, fordi der er 6 personer, som mangler en besøgsven. Og der er nogle af dem, som er besøgsvenner nu, som allerede besøger 2. Så vi mangler i hvert fald 6 besøgsvenner.
stille sig betingelser for at blive besøgsven, eller er det kun for kvinder, som går ud som besøgsvenner, Jette? Nej, det er ikke kun kvinder, der går ud som besøgsvenner, men det er, de fleste af dem er kvinder. Men der stilles ikke betingelser om, at man skal være kvinde eller mand. Og der er lige så mange ældre mænd, som gerne vil have en kvinde som besøgsven, end som en mand, og omvendt. Så det kan man ikke stille krav om på den måde. Det eneste, der sådan set stilles krav om for at være besøgsven, det er, at man er et almindeligt menneske med begge ben på jorden, og med sådan en rimelig indlevelsesevne og interesse for andre mennesker, at man er medmenneskelig, og ja, at man holder af andre mennesker, at man kan lide at være sammen med andre. Hvad må og gør en besøgsven, Jette? Ja, hvad må og gør en ven? Som besøgsven må man selvfølgelig ikke gå ind og lave hjemmehjælpearbejde, fordi besøgsvennen skal aldrig være en erstatning for hjemmehjælperne. Det er der ikke nogen, der er tjent med. Men derudover er det jo... Jeg spurgte besøgsvennerne om det på et tidspunkt, om hvad de lavede, og de siger, det er sådan set kun fantasien, der sætter grænser for det. Altså, man kan sidde og snakke, man kan tage et spil kort, man kan gå en tur, man kan, hvis man har lyst til det, køre en tur. Og man kan måske, hvis det er en kørestolsbruger, så kan man låne en kørestol på plejecentret og køre vedkommende en tur i den. Og alt muligt forskelligt, ja. Gå over til bageren sammen og købe flødeskumskager også. Jamen Jette, man kan jo også komme ud for, at kemien ikke passer sammen mellem vært og besøgsven. Hvordan takler man så det? Man bliver vel bare ikke væk fra, eller bliver væk som besøgsven, hvis kemien ikke passer? Nej, det gør man ikke, fordi det ville man jo heller aldrig gøre, hvis det var en, som man havde en anden slags forhold til, altså hvis det var en af ens venner, eller... Det gør man jo ikke. Man har respekt for hinanden, altså... Det skal man have, og man skal også vise hinanden den respekt, at hvis man synes, at der er et eller andet i kemien, eller hvad vi nu vil kalde det, som ikke passer sammen, altså, så må man sige det, at det her er nok ikke så godt. Og det er jo en ærlig sag. Altså, vi kan jo ikke lide alle sammen, og der er jo ikke nogen, der kan være gode venner med alle. I hvert fald ikke særlig mange. Men som regel, så går det da rigtig godt, fordi folk er indstillet på, at det skal fungere. Og hvis det så ikke går, så er det jo helt i orden at sige, at det her, det fungerer ikke. Og det kan både den, der modtager besøgsven, sige, og besøgsvennen kan jo også selv sige det. Ja, hvis der nu er nogen, der får interesse for at blive besøgsven herefter i den her udsendelse, hvor kan de henvende sig, og hvem skal de henvende sig til, hvis interessen kommer for at blive besøgsven? Ja, på nuværende tidspunkt er det nok smartest at henvende sig til mig. Og det kan så ske her på Fjordcentret, på Fjordvej nummer 4. Og jeg er nemmest at træffe om mandagen mellem 10 og 2. Og jeg har også telefon, det er 65 97 40 60. Og derudover, så kan man jo, hvis man kender nogle af besøgsvennerne, så kan man jo tale med dem om det. Men når jeg siger, at det er nok nemmest at kontakte mig, så er det, fordi jeg fungerer som en slags sekretær for besøgsvennerne. For besøgsvennerne er organiseret som en selvstændig gruppe i Munkebo. Og selvom Jette Thuesen er Munkebos ildsjæl, så bor hun i Odense.